Hej, velkommen til 3D-eksperten. Så er den endelig kommet. H2D fra Bambu Lab. Virkelig fed printer. Har et printerhjælp på 350, 320, 325. Udover det, så kører den med dobbelt extruder. Det vil sige, at den kan lave de her tofarveprint så meget hurtigere. Den her lille printer, den tog 1 time og 25 minutter. Jeg prøvede lige at slice den på en XZC'er, og der vil det tage lidt over 4 timer. Udover det, så er der altså næsten ikke noget spild. Altså det er minimalt det, der er spild, når vi har de her 2 extruder. Den har stadigvæk kulfilter i bag, så man kan alt det skidt, når man printer ABS og sådan noget, det filtrerer den. Skærmen har dejlig stor skærm stadigvæk. Vipbar skærm, så det er lidt nemmere, hvis den står lavere. Så er der kommet den her AMS2, hvor der er kommet nye extruder i, så de kører lidt mere stabilt. Der er filament, sådan at den kan sidde her på siden, i stedet for at det skal køre ind bagfra. Så har den noget mega fedt. Når man printer PLA eller PETG, hvor den skal have lidt mere luft igennem, så er der sådan en lille plade her, der lige vipper op, og så får den luft ind den vej. Det er anderledes end på de gamle, hvor at man skulle tage toppen af eller forhøje den. Her der vipper den bare lige op, og så kan den køre noget luft igennem. Det er virkelig fedt. Stadigvæk magnetplade. Og den har lige sådan en lækker feature med noget lys her. Det synes jeg er meget fedt. Så har den fået vinduer i begge sider, så man kan kigge ind. Og sådan, der er jo mulighed for, at man kan få den med laser også. Der er en 10 watts laser og en 40 watts laser. Det her det er bare standardudgaven. Men man kan altså få dem med laser, hvor der også er til at skære i folie. Så det er jo noget helt nyt. Det er vi meget spændt på at se, når det kommer. Men udover det, så har den bare kørt stabilt. Nem at sætte op. Det tog en halv times tid. Lige at få kalibreret det hele og kørt til. Jeg har sat papspoler i for at få testet det, og det har kørt rigtig fint. Der har ikke været noget. Det er 3D, jeg har sat her i. Der er egentlig ikke så meget andet at fortælle. Den snakker lidt for sig selv. Den kører stabil og kører rigtig godt. Laver nogle imponerende print. Jeg glæder mig til at få lavet meget mere end det, vi lige har gjort indtil videre. Men det er jo sådan en proces, man skal igennem. Den står hernede på Amalienborgvej 57 i Nørresundby. Og ellers så kan I se den inde på hjemmesiden. Der er også en, hvor I kan se alle priser og de forskellige modeller. Og ellers så skriv ind til os, så skal vi nok svare på de spørgsmål, I har. Men det er simpelthen Bambu Lab. Den er mega fed. God dag.